Dag, dag. På freeway, skulle vi ikke? Jeg glemte at dreje. Jeg kører rimelig pølle.
Sådan er det med en pause, og så bare, så man slet ikke startet igen, altså. Okay. Håber min kæde også rød. Jeg kører bare gage. Ja. Ja, det var altså ikke helt, hvad de gør. Jeg kan jo slet ikke huske det spor, altså. Vi kører ikke bike, og vi plejer ikke at køre den så tidligt på, vi kommer tidligt længere ned til derfor. Jamen, jeg kan slet ikke huske den. Jeg kan heller ikke huske den. Vi har kørt den én gang. Scheisse. Er det okay? Ja. Ja. Jeg punkterede om det. Nej. Og det er bare min forgaffel, der er så blød, så jeg tænker, hvad fanden sker der?
Okay.